Det er en lille film om, hvordan vi får computeren til at opsamle data. Vi bruger Pasco Capstone, og i det her tilfælde, hvor jeg bruger computeren til at, som en Geiger-Müller tæller, vil jeg både have en tabel og en graf, så det vælger jeg der. Jeg skal have sat computeren op til, hvad det er for nogle impulser, den modtager. Der har jeg koblet en digital adapter til, og i den første port har jeg sat Geiger-tælleren. Sådan her. Her kan jeg så vælge, hvad vil jeg have af information af data i den første her. I den første kolonne vælger jeg, at det er Geiger-tælleren, og i den anden kolonne vil jeg så have tiden. På grafen kan man vælge herover, jamen her vil jeg have min impulser, min Geiger-tællers impulser, der kommer ind der, og så vælger den selv tiden ud af x-aksen. Hernede i bunden kan jeg sætte op til, hvad det er, hvor mange impulser, hvor lang tid den skal tælle ad gangen. Hernede er der 1 hertz, det vil sige, at den måler 1 gang i sekundet, 2 gange i sekundet, 3 gange i sekundet, 5 gange i sekundet, og så videre. Eller vi kan trykke ned og sige, at nu tæller jeg for eksempel 10 sekunder, så tæller den, hvor mange impulser har den på 10 sekunder. Det vil jeg gerne. Så er vi sådan set klar og kan trykke på record. Så kan vi se, at nu tæller den hernede i 10 sekunder, før vi får noget op. Og det kom der. Der var 5 impulser på de første 10 sekunder. Det tegner den ind på grafen herovre. Og vi kan se næste gang. Sådan der. Så er der 4 impulser, og så tegner den grafen løbende, når vi har den her. Det er jo fint. Det er baggrundsstråling, vi er ved at måle nu, så det her det er jo det, vi skal trække fra de andre målinger, vi laver i fremtiden. Herovre kan vi få den til at lave lidt matematik. Vi kan behandle det her data lidt. Det her det er jo sådan et matematiksymbol. Sigma hedder det. Og her, når vi trykker på den, så laver den automatisk her, at den finder, at vi har et minimum på nu 2 og et maksimum på 6. Og vi har et gennemsnit på 5. Så som det ser ud nu, har vi et gennemsnit på 5 impulser i 10 sekunder. Så når vi måler radioaktivitet fremover, skal vi nu i de her omgivelser her trække 4 fra i den her. Nu er vi nede på et gennemsnit på 4. Det kan variere rigtig meget. Så er vi klar til at lave flere forsøg. Sådan der.